Du lærer mig lidt bedre at kende. Det glæder jeg mig til. Ja. Dejligt, at vi må være sammen med jer, få lov til at komme og dele lidt. Og vi skal faktisk også være med næste weekend på lejr, så der får vi forhåbentlig rig mulighed for lige at lære hende lidt bedre at kende. Det glæder vi os til. Ja, ja. Min kone Mary er derovre, så har vi Lea Naja, og så har tre børn mere er med herinde. Josef og Estella og Naomi. Som jeg aldrig bytter rundt på navn på. Vil jeg da forældrene måske kende. Og ja, vi har været afsted som, eller vi har ja, faktisk for 6 år siden oplevet det her kald til Myanmar. Og har været i Myanmar og Thailand. Og har så været tilbage i Danmark noget tid nu, men om faktisk lige præcis en måned, så smutter vi afsted igen. Ja, så jeg tænker sådan lidt i dag, det bliver lidt det hele. Jeg vil gerne fortælle lidt om den tid, vi var ude i Myanmar, hvad vi oplevede der. Fortælle lidt om Guds storhed, de mirakler, vi fik lov til at se. Og også fortælle om lidt den tid, vi har været i Danmark. Og også lidt om det, der ligger foran nu, når vi skal afsted igen. Ja, så det bliver en lang rejse. Jeg læste et eller andet sted, at hvis man vil holde folks opmærksomhed, så har man 25 minutter max. Men hvis man bruger billeder, læste jeg, så kan man lægge to minutter til for hver billede. Så jeg har rigtig mange billeder i dag. Den er ikke lige kommet på endnu derop. Den kommer nok. Sådan der. Ja, så jeg har rigtig mange billeder, men jeg var faktisk, da jeg sad og forberedte mig sådan lidt på, hvor vi skulle hen i dag i fredag. Jeg var virkelig lidt rundt på gulvet. Jeg kunne ikke rigtig lige finde retning. Så gik jeg ud til Mary og sagde, du er nødt til at hjælpe mig lidt. Vi er nødt til at bede sammen. Fordi jeg er forvirret. Og jeg ved, ja, vi bad sammen, og det var rigtig godt, men altså, jeg blev ikke sådan sær. Altså, ja, det blev ikke meget bedre i forhold til, hvor vi skal hen i dag. Så nogle gange gør jeg altid det, når jeg ikke, så siger jeg, så tager vi lidt af det hele med, og så må vi se, hvor vi ender henne, når vi er her. Så det er der, vi er lige nu. Og jeg beklager jer for vores lille hus. I kommer nok til at høre noget, I har hørt før. Men det håber I kan leve med. Men det, jeg egentlig oplevede, synes meget stærkt, at vi bad sammen. Og jeg havde egentlig meget, da jeg forberedte, havde jeg meget fokus på, nu skal jeg fortælle jer lidt om altså vores mission i Thailand, eller i Myanmar. Og jeg skal fortælle lidt om det, vi skal ud i. Så det er jo sådan om os, og det vi skulle. Men jeg oplevede bare, da vi bad, at lige pludselig mit fokus blev ligesom skiftet på i dag, lige her. Jeg kommer til at fortælle lidt om fortiden lidt frem, men jeg tror, at hovedbudskabet, eller det Gud ønsker, det er at møde os i dag, lige her. Gud ønsker at sætte fri for længere. Gud ønsker at møde os, når vi er i mørke, komme i sit lys. Vi havde virkelig bare oplevet den her, der var ligesom den her mørke, den her depression, følelse, jeg tror, at nogen sidder med, at Gud ønsker bare at bryde den. Gud ønsker at sætte fri. Så vær bare forventning til, det er ikke bare gode historier, det er ikke bare missionseventyr, det er, at Jesus han ønsker at møde os lige her i dag. Så lad os bare være i forventning til det. Ja. I Esajas, og det er lidt, bare lige en hurtig, Esajas 61, der står der, for vers 1 af, Guds Herrens ånd er over mig, fordi Herren har salvet mig, han har sendt mig for at bringe godt budskab til de fattige, og lægedom til dem, hvis hjerter er knust, for at udråbe frigivelse for fanger, løsladelse for lænkede, og udråbe et nåde over for Herren, en hævndag fra vor Gud, for at trøste alle, der sørger, for at give Sions sørgende hovedpynt i stedet for aske,
glædens olie i stedet for sørgedragt, og lovsang i stedet for svigtende mod. Det er bare mit håb for i dag, at det budskab, og det er også vores håb for vores tjeneste. Vi har noget, der hedder Always Hope. Det er ligesom vores mission, vores tjeneste. Altid håb. Der er altid håb. For omkring, ja, det er cirka 6 år siden, der oplevede vi ligesom det her kald til Myanmar, og da vi tog afsted, og alle de planer, vi måtte have, og alt det, vi har tænkt, og alt for det, vi har forestillet os, der er det absolut ikke gået som særlig meget, som vi havde planlagt, eller vi havde tænkt. Jeg tror også lidt, når jeg fortæller lidt mere i dag, vi ret hurtigt opdager, ligesom at ja, tingene forandrer sig bare hurtigt. Da vi tog afsted dengang, det var før der var noget, der hed corona, eller i hvert fald før der var noget, vi var bevidste om, der var noget, der hed corona. Kan I huske det? lang tid siden. Men der var slet ikke noget, der hed corona, og i Myanmar var sådan et land, der bare var blomstret op, hvor der begyndte at være frihed. Hvor det jo så nu efterfølgende, mens vi var dernede, kom borgerkrig, hvor militæret tog kuppet og har sat landet i jernlænker, og stadigvæk egentlig udvikling, altså ikke den rigtige vej. Så der er ligesom, ja, alt det grundlag, vi startede på, har bare fuldstændig forandret sig og forvandlet sig. Og så var der også, altså da vi tog afsted, der havde vi 3 børn. Og vi var helt sikre på, at det var det. Jeg havde lovet Mary, at vi ville have de børn, vi skal have i Danmark, og så tager vi afsted ud i verden. Men ja, der sidder en lille en derovre, som vi ikke lige havde planlagt. Og det er for, altså, på det tidspunkt, det var egentlig lige, da havde vi været igennem hele corona, vi havde militærkuppet var sket, og vi var sådan, nej, vi bliver. Og vi begyndte at have nogle planer, og vi havde set på nogle rigtig fede bygninger, hvor vi skulle begynde at lave sådan en musikcenter, og vi havde så mange drømme. Og så lige pludselig, så kommer Mary hen til mig og siger, jeg tror, du bliver nødt til at købe en graviditetstest. Det passer slet ikke lige ind i planen. Nu havde vi jo lige planlagt det hele. Og jeg var virkelig meget benægtende. Jeg havde godt nok lagt mærke til, at der var måske nogen opførsel, der var lidt anderledes, end det plejede. Men jeg tænkte alligevel, ej. Og jeg gik ned selvfølgelig og købte en graviditetstest. Og hun næste morgen vækkede hun mig klokken 4 om natten og viste mig sådan en graviditetstest, der var positiv. Og jeg tror bare stadigvæk, jeg var sådan lidt i den her benægtende, nej, det er ikke det, der sker lige nu. For det passer ikke ind i planen. Og jeg gjorde faktisk det, fordi det her, altså I skal vide, de her graviditetstest i Myanmar, de er meget billige. Så den jeg købte, det svarer til måske en halv krone, så meget kostede den. Så jeg tænkte selvfølgelig, det er for billigt, det er noget skrammel. De er lavet på en eller anden fabrik herude, de aner ikke, hvad de laver. Så jeg gik ned og købte, jeg tror jeg købte 6 graviditetstest. Og jeg prøvede at finde de dyreste, jeg kunne. Og Mary tog dem alle sammen, og de var alle sammen positive. Og så gør jeg det, en hver anden mand ville have gjort i desperation. Og det er selvfølgelig at tage en graviditetstest selv. Jeg tænkte, det er den eneste måde, jeg kan bevise, at de her graviditetstest, de passer ikke. Så jeg tog, og det er ikke løgn, jeg tog en graviditetstest, men jeg var desværre ikke gravid. Så den var god nok. Men vi elsker vores skønne datter, og vi ved, at hun er Guds plan. Hun er ikke en tilfældighed, hun var ikke en fejl. Hun er en gave fra Gud. Men vi kan jo ikke, men alligevel, når de her forandringer sker, de sker jo bare hele tiden. Jeg tror bare sådan generelt som mennesker, der kan vi virkelig ikke lide,
når vi lige bliver taget ud af vores komfortzone, når vi bliver taget ud af vores plan, når vi lige troede, vi har styr på det, og det hele så bare bliver vendt på hovedet. Og jeg vil ønske, at jeg ligesom kunne sige, åh ja, men vær bare rolig fra nu af, så kommer det bare til at køre på skinner, og der kommer ingen forandringer. Corona, det er slut, der kommer ikke flere viruser i verden. Og også det her krig, det slutter lige om lidt, og oversvømmelser, det er, nej nej, bare roligt, det var den sidste i går. Men det er ikke virkeligheden. Virkeligheden er, at ja, der kommer forandringer. Jeg kan ikke engang love, at der ikke kommer flere børn. Men vi gør i hvert fald vores bedste. Men ja, forandringer sker. Men én ting. Der er kun én ting, som ikke forandrer sig. Og det er det hele, vi behøver at vide. Det er Guds trofasthed. Gud er den samme. Gud har lovet i Hebræerne og siger, at han vil aldrig lade os i stikken. Han vil aldrig svigte os. Wow. Så der er én ting. Men der er kun én ting, der aldrig nogensinde vil forandre sig. Og det er Guds trofasthed. Så ja. Og det har vi også. Vi havde egentlig planer sidste år. For et år siden, der havde vi planer om at skulle afsted allerede. Og midt i det oplevede vi også, det er en lang historie, som jeg tror, jeg vil springe let over i dag, men vi oplevede ligesom bare på en eller anden måde, at Gud ledte os til, at det ikke var nu. Vi er nødt til at vente. Og jeg oplevede det virkelig som en svær ting, og jeg kom virkelig ned i en dal. Og havde haft det faktisk et rigtig svært år. Og til en vis grad, det er ikke sådan, at i dag jeg står jeg bare og siger, yes, nu er vi klar til at tage afsted, og jeg er bare fuld af mod, fuld af begejstring, og har ingen tvivl, har kun fred. Men det er heller ikke virkeligheden. Jeg står stadigvæk sådan lidt på noget usikker grund. Kan ikke rigtig finde hovedet og hale i det hele. Jeg synes stadigvæk, det er lidt tåget. Så det er på det grundlag, at jeg ved alligevel, at Gud er trofast. At jeg siger det i dag. Så det er ikke bare fra toppen af bjerget. Det er også i dybet. Også nede i dødskyggens dal. At Gud er Gud. Han er med. Han kommer til at lede os. Uanset hvordan og hvorhen. Så ja. Her har vi lige Myanmar. Som er jo meget buddhistisk land. Med de mange, mange templer. Og det var de her tre dejlige børn, vi havde. Nu skal vi se her. Ja. Lige om lidt, så vil Mary og to mine piger lige synge sang, for så vi vil vise lidt billeder, mens de synger. Og det er lidt i forbindelse med det her mødet med det håbløse. Det her, det er nede fra slummen i Myanmar, og man kan have set en masse videoer, hørt en masse taler, set en masse billeder fra en slum, og tror man har en idé om, hvordan det er, men når man så først står der, så bliver man bare overvældet, og så bliver man bare slået omkuld. Der er ikke noget, der kan forberede en på det møde, hvor det bare virker så håbløst. Og alligevel, det der med, at altså først så føler man jo bare, altså i sig selv føler man bare, wow, hvad kan jeg gøre? Jeg kan jo bare intet gøre her. Der er så mange. Der er så mange millioner mennesker lige her, der lever sådan her. Hvad kan jeg dog stille op? Men alligevel at opleve lige der, at der er altid håb. I det håbløse, i det fuldstændig håbløse, der er der håb. Og vi kan få lov til at se det her, se smil, se glæde. Ja. Og jeg tror, at Mary, min kone, har brugt noget tid på at undervise, eller jeg har brugt musik til at møde de her mennesker. Ligesom det absolut mest håbløste, vi mødte, var de her kvinder her. Eller det var mest Mary, jeg havde ikke så meget adgang til dem, fordi det var kvinder, der var reddet ud af sexslaveri. Og nogle af dem er jo blevet solgt som helt små børn.
Nogle af dem er blevet kidnappet, og nogle af dem er blevet i desperation simpelthen bare solgt af deres egne forældre. Og har bare levet et liv i mishandling. Og jeg tænker i min verden, jeg kan ikke finde et sted, der er mere håbløst. En situation, et menneske, der må være mere håbløs. Og det er faktisk, vi snakker med flere af de andre organisationer dernede, som også arbejder med de her kvinder, de siger ligesom, ja, men jo, vi kan godt redde dem ud, men de kommer aldrig til at blive normale igen. Vi kan godt give dem en nogenlunde normalt liv, men de kommer aldrig til at blive hele normale mennesker igen. Fra et menneskeligt syn. Men Mary, hun har brugt blandt andet musik og lovsang, og der er nogle af de her kvinder, der de ligesom kom ind første gang, så var de jo bare, de kunne ikke andet græde. De græd fra start til slut, og ville slet ikke være med til at synge. Og Mary fik lov til at opleve, hvordan lige så stille, at de blev en del af det, og hvordan de sidst også oplevede, hvordan kvinder bare sang med, fuld af glæde og begejstring. Og hør nogle af de her historier for de her kvinder, at de ikke bare har fået et nogenlunde normalt liv igen, men at i mødet med Jesus, der er de blevet fuldstændig genoprettet. Og det er altså kun Jesus, der kan gøre det. Det er kun i mødet med Jesus, at et liv kan blive forvandlet. Det håbløse kan blive genoprettet. Men det er jo bare den her varv, når vi går ud, og alting virker håbløst, så er der håb. Og det her stykke 3, jeg ved ikke hvad I, om I kan se det ordentligt, det ser det ikke lidt håbløst ud? Jeg vil ikke, der er nogle tømmer her, er det noget I vil bygge med? det er noget affaldstræ, det der, som skulle smides ud, så vi lige var blevet revet ned i min svigerfælders hus. Og planen var egentlig bare, at det skulle smides på lossepladsen. Men jeg oplevede, at jeg så det her træ, så jeg lige pludselig noget andet. Jeg fik lige pludselig en åbenbaring, oplevede jeg det i hvert fald. Jeg så lige pludselig, wow, det her træ, jeg så, hvad det kunne blive til. Jeg fik en vision, jeg fik en idé. Og jeg brugte rigtig mange timer på, at der skulle nogle søm ud, og der skulle pusses godt ned, og der skulle lappes huller, og den skulle pusses igen, og Mary kan bevidne, at jeg nogle gange kom, jeg fik smidt det her træ væk og kom ind og sagde, ej, det er lige meget, jeg gider ikke mere. Og så gik der lige 5 minutter, så var jeg ude og arbejde lidt videre med det. Så det var en ret lang proces, hvor jeg blev ved med at arbejde med den her træ. Og til sidst, jeg synes selv, hvis jeg kan få den, så blev det her møbel her ud af det. Så nu er jeg ikke ude i den tør, men jeg synes selv, det er faktisk et ret flot stykke møbel. Men tanken er, at jeg så det her træ, som er ødelagt, og som enhver anden vil sige, det er håbløst, det er ødelagt, det kan ikke bruges. Og så fik jeg bare det her syn over, jeg så, hvad det kunne blive til. I tømmerens hånd, hvad det kunne blive til. Og jeg tænker, det er lidt det samme, eller det er jo det, Jesus, at den måde Gud, han ser os, den måde Gud ser vores omstændighed. Han ser ikke, hvad det er. Han ser, hvad det kan blive. Når han får lov. Når han får sin vej. Når vi overgiver os til ham. Når han får lov til at arbejde i os. I mødet med Jesus. Og det er jo både for os selv. Når vi ser os selv som håbløse. Som ødelagt. Som, der er ikke nogen vej. Det er kun til at blive smidt ud. Eller bare vores omstændigheder. Det vi er i, det vi synes vi står i. Og det kan både være selvforskyldt, og det kan også være omstændigheder og andre mennesker, der har smidt os i en situation, hvor vi bare synes det er håbløst. Men det giver lige pludselig en helt nyt perspektiv på den måde vi møder mennesker på. Både i vores kirke, i vores familie, venner. At vi kan bede Gud, give mig nogle nye øjne, så jeg ser de her mennesker, som du ser dem. Ikke hvad de er lige nu, men hvad de kan blive til, hvis de får lov til at blive mødt af dig. I mødet med Jesus. Ja. Tror jeg bare, har du lyst til at spille, Mary? All this pain, I wonder if I'll ever find my
if my life could really change at all. All this earth, could all that is lost ever be found? Could a garden come out from this ground at all? You make beautiful things. You make beautiful things out of the dust. You make beautiful things. You make beautiful things out of us. Hope is springing up from this old ground. I wonder if out of chaos life is being found in you. You make beautiful things. You make beautiful things out of the dust. You make beautiful things. You make beautiful things out of us. You make beautiful things. You make beautiful things out of dust. You make beautiful things. You make beautiful things out of us. You make me new. You are making me new. You make me new. You are making me new. You make beautiful things. You make beautiful things out of the dust. You make beautiful things. You make beautiful things out of us. Ja, tusind tak, Pia. Ja, Gud han skaber noget smukt ud af aske, ud af det, som vi i menneskers øjne, der er ingen værdi. Så lad os bare virkelig tage det her til hjerte. Wow, at der er intet, der er umuligt for Gud. Og lige nu, jeg ved ikke, hvor du er henne i livet, om det måske er en omstændighed, der føles som håbløs. Det føles som om, der er en storm, der bare virker til at blive ved og ved. Eller en blindgyde, hvor der bare ikke synes, der har ikke nogen vej ud her. Det er ligesom, ja, at fanget. Eller det bare er den her oplevelse af håbløshed, som bare har overvældet en. Og hvis du ikke oplever det selv, så er jeg helt sikker på, at vi alle sammen på en eller anden måde kan relatere til det i forhold til familiesituation eller venner. Vi kender nogen, der er i den her situation. Og jeg, selvom det lyder mærkeligt, og jeg ved godt, det er sådan lidt klichéagtigt at sige, men alligevel, ja, så er det måske ikke det værste sted at være. I hvert fald ikke, hvis vi ønsker at komme tættere på Gud. Ikke, hvis vi ønsker at se mirakler. Der er den her saying, hvad hedder det? Ja, at hvis vi gerne vil se små mirakler, så skal vi have små problemer. Men hvis vi gerne vil se store mirakler, så må vi have store problemer.
Men det ja, jeg ved godt, det er ikke altid der, vi har lyst til at være. Den her beretning i Bibelen, tror jeg vel, siden den flyver afsted, er egentlig kun lige færdig med min indledning, så I kan godt se, hvor det bærer hen her. Men nej, der er den her beretning i Bibelen, hvor Jesus han har været sammen med sine disciple. De har lige bespist en masse mennesker, og så siger Jesus til sine disciple, at nu skal de over på den anden side. I kan læse den i Matteus 14, fra vers 22. Men ja, men han siger til det, han vælger at blive på den, blive og tage op i bjergene og bede, og så siger han til disciplene, at de skal tage ud over til den anden side. Og det der står i den her oversættelse, står der, at han nødte dem til at tage afsted. Altså han pressede dem, han sagde, kom nu afsted med jer, I skal ud, og I skal over på den anden side nu. Og det der er interessant er jo, at Jesus, vi ved at Jesus, han ved udmærket, hvad der kommer til at ske lige om lidt. Så han vidste, at han var i gang med at sende sine disciple ud i en storm. Og man tænker jo sådan lige umiddelbart, ah Jesus, kunne du ikke lige have sagt, ved hvad, jeg synes, I skal gå op og bede med mig i dag, for der er en storm på vej derude, og så i morgen, der er der solskin, siger vejrudsigten, så der tager I afsted. Men det gør han ikke. Han nødte dem, han pressede dem, tag nu afsted, ud i stormen. Han sendte sine disciple helt bevidst med vilje, ud i en storm. Men han havde ikke mistet kontrollen. Han havde fuldstændig styr på det, Jesus. Og han var der. Han var med dem. Han gik lige bag ved dem. Men det er sådan lidt tankevækkende. Okay, hvis han gjorde det med sine disciple, han sendte dem simpelthen ud i en storm. Helt bevidst. Og tror jeg mister mig lidt. Nej, det gjorde jeg ikke. Da vi tog afsted for til Myanmar, der oplevede vi ret mange gange at få det her ord, God will make a way where there is no way. Der skulle være et eller andet der, som ikke er der. Men ja, God will make a way where there is no way. Altså Gud vil bane en vej, hvor der ikke er nogen vej. Og vi blev sådan meget opmuntret, at yes, det er jo bare fantastisk. Lyder det ikke opmuntrende? Men det vi så først opdagede, da vi kom afsted ind i, og det vi har slet ikke gennemtænkt det her løfte, det var jo, at Gud sagde, at han ville bane en vej, hvor der ikke er nogen vej. Det betyder, at vi først er nødt til at komme derhen. Vi er først nødt til at lade Gud tage os derhen. Det første skridt er ikke den her, juhu, der er bare en åben vej. Så ligesom israelitterne oplevede, at de skulle igennem ud til det røde hav. Det var ikke bare, at de gik og gik, og så lige pludselig, så stod vandet op, inden de overhovedet var noget at blive bange. Først var det der, hvor der bare var ingen vej, og der var en hær klar til at slagte dem lige i ryggen på dem, og de var fanget i en blindgyde, og der var ikke nogen vej. Og det er ikke et særligt sjovt sted at være. Jeg tror, der er nogen, ja, når man hører de her missionære historier, der er nogen, der virker til missionære, men de er bare begejstrede, de elsker bare at være lige der. Men der er jeg i hvert fald ikke kommet til endnu, desværre. Jeg frygter stadig altid, at jeg skal være i den her situation, hvor det var, nej. Nu har jeg mistet kontrollen. Nu er der ingen vej for mig. Nu er der ikke noget, jeg kan gøre mere. Men hvis vi ønsker, at Gud skal bane en vej, hvor der ikke er nogen vej, så er det første, vi må gøre, det er at sige, Gud, tag mig derhen, hvor der ikke er nogen vej. Er I villige til det? Og så kan han bane vej. Så kan han åbne døren. Så kan vi få lov til at se og mærke Gud. Wow, han er der. Han har omsorg. Og det er jo den der tillid, Gud han sådan længes efter at drage os ind i. Mere end noget andet. Mere end at vi bare skal have et godt og komfortabelt liv, så ønsker han, at vi skal have den her desperate tillid og afhængighed af ham. Det er derfor, han ledte israelitterne ud i ørkenen. Ikke bare ind i et paradis med det samme, men ud, hvor de kunne lære at blive afhængige af Gud. At alting står og falder med Gud. At vi kommer dertil, hvor vi ligesom har den her, vi bliver fattige i ånden. Vi indser, jeg kan ikke. Gud, det er dig. Alt, hvad jeg lykkes i, det er dig, Gud.
Og jeg vil bare lige fortælle bare nogle få historier fra mig, hvor vi fik lov til at opleve det her. Også til ligesom at opmuntre, at vi må få en tro på, og en lyst til at drage os der, at Gud vil drage os derhen. Det her, det er fra coronatiden, som ramte ret kort tid efter, vi tog afsted til Myanmar. Og der er køer midt på vejen, og det er det eneste, der var. Man har det med, at selv hvis I synes, at corona var slem i Danmark, ja, så skulle I for at være i Asien. Man har det med at overreagere lidt dernede. Så der er bare total lockdown. Og det skete så, at vores nabo i den lejlighedskompleks, vi boede i, fik corona. Så lige pludselig vågnede vi bare en morgen med, at der var fuld udrykning, og der kom folk op, så fuldstændig som rumdragter, og gik rundt og spredte hele opgangen. Og så fik vi ellers at vide, med lidt hjælp oversættelse fra en af vores naboer, der kunne lidt engelsk, at ja, lejligheden er lukket ned, I må ikke gå nogen steder de næste 4 uger. Det blev så 24 dage, hvor vi ikke må forlade lejligheden overhovedet. Og jeg er med 3 børn, der skal underholde dem, så vi må jo finde på alt muligt sjov. Jeg tror også, jeg har lidt. Ja, så blev der lige, og der sad vagter rundt om hele huset, så det var ikke sådan, at man lige kunne snide sig ud. Så vi lavede selvfølgelig et lejeland ind i stuen, for at underholde vores kære børn her. Men det skete så, at Naomi her, og det var faktisk ikke, mens vi lavede nogle vilde lege, men det klarede de fint nok. Og så satte hun på sofaen op på ryglænet på et tidspunkt, og så lige så faldt hun bagover. Og begyndte at skrige. Og da vi kom hen til hende, der kan vi se, at hendes, vi er i hvert fald ret sikre på, at hendes tommelfinger var brækket. Den var ligesom, den gik bare helt forkert. Den var både blå og sort. Og der var vi i lige pludselig en situation, hvor vi oplevede det her. Wow. Og vi var jo allerede, vi var taget ud som missionærer, vi havde de her, og vi skal ud og gøre en masse, og så allerede på grund af corona var vi jo sådan lidt virkelig begrænset. Vi kunne næsten ikke gøre noget, vi kunne næsten ikke gå ud og møde mennesker. Og så oplevede vi at blive sat endnu mere tilbage ved at blive låst ind i en lejlighed, hvor vi slet ikke kunne gøre noget. Så vi følte os også lidt, vi kunne ikke rigtig gøre særlig meget for Gud heller ikke her. Og så bum, en brækkefinger, og hvad? Tanken om at skulle hen på et hospital var, fordi så ville vi blive adskilt som familie, så ville vi blive sat i karantæne eller en helt andet sted. Så lige pludselig var vi bare et sted, hvor der egentlig ikke var nogen. Og faktisk, det er faktisk sket før, at Naomi har brækket sin hånd, da vi var i Danmark. Og der bad vi selvfølgelig også. Vi bad der lige en bøn for hende, og så tog vi ned på hospitalet, og så fik vi det ordnet. Men jeg har fundet ud af, i Bibelen, der er der forskel. Der står nogle gange står der, at folk bad til Gud, og så står der andre steder, at de råbte til Gud. Især det gamle testamente. Og vi bad ikke til Gud. Vi råbte. Gud, nu er der nu. Og vi lagde hånden på, og vi tog hånden væk, og så og fingeren bare helt normalt. Og vi var sådan lidt, jeg kan huske, at vi var sådan lidt, hvad er der lige sket? Er det... Det kan da ikke være rigtigt, og Naomi gik over og lejede videre, som om ingenting var sket. Men det er bare at opleve det der med, at Gud, og Gud han ser os. Det er ikke bare der, når vi er ude i missionsmarken, ude i junglen. Det var også bare lige der, hvor vi var fanget i vores lejlighed, at Gud han så os. Han har styr på det. Og han har altid en vej ud af blindgyden. Ja. Og det var, skal lige se hvad jeg har af billedet her. Jeg kan måske lige helt hurtigt fortælle, hvis vi har tid til, har vi tid til det? Kan vi holde det? Da vi skulle, vi var først i Yangon hernede, og efter vi der var vi sammen med nogle missionærer, som vi tjente sammen med, og vi fik lært en masse med, og så tog vi op til Mandalay, hvor vi ligesom der, vi havde oplevet et kald til og et hjerte for. Og på det tidspunkt, der var ligesom i anden bølge nede i Myanmar, hvor der bare landet var totalt lukket ned. Man måtte ikke rejse mellem nogle af regionerne. Det var ikke muligt at forlade Yangon by. Og vi oplevede, at det var nu, vi skulle afsted.
Vi har sagt vores lejlighed op, så vi havde faktisk, da der var 6 dage tilbage, til vi ikke havde vores lejlighed mere, der måtte vi stadigvæk ikke tage nogen sted hen. Men vi havde bare den her, og det var de fleste af vores venner dernede, og kirken sagde, ah, nu må I lige tage sammen. I skulle måske bare blive og prøve at finde en løsning, men vi havde bare den her, nej, Gud har sagt, vi skal afsted. Og 6 dage før, så kom der en fikvin, om at man kunne forlade, hvis man fik en tilladelse, særlig tilladelse fra borgmesteren eller lederen af byen, så kunne man godt forlade jerngården. Så jeg tænkte, det gør jeg. Jeg tager ned til kommunekontoret, slog kommunekontoret op på Google Maps, gik derned og gik hen, og så fandt jeg en mand og spurgte, hvad er det her kommunekontoret? Så sagde han, ah, nej, det er det godt nok ikke. Det her, det er dommerhuset. Men jeg kan da lige tage dig hen til kommunekontoret. Og så gik han, og jeg vidste, anede ikke, hvem jeg var sammen med der. Men han virkede til at være en flink mand. Han tog mig hen til kommunekontoret, og så gik vi igen, han gik foran, og så gik han bare igennem den ene dør efter den anden, og der sad en masse mennesker, en masse damer med deres computer, og vi gik bare videre ind igennem en masse forskellige døre, og til sidst ind i sådan et stort, lækkert kontor. Og så der sad selvfølgelig borgmesteren i byen, og så sagde min nye ven her, ham her, han skal lige bruge sin tilladelse til at komme ud af byen. Kan du give ham sådan en? Og sagde, nej, det kan jeg i hvert fald ikke. Og det skal han altså her. Det var så den kun. Altså de snakkede, den samtale de havde fortalt ham bagefter. Og så sagde han, nå okay, jamen så får han sådan en. Og så fik jeg en tilladelse. Og det jeg så fandt ud af, det var ham jeg gik med, det var højesteretsdommer, altså den højeste dommer i byen. Som faktisk var kristen. Og bagefter fik jeg vide af nogle andre, da de fik at vide, at jeg havde fået sådan en tilladelse, nej, det er jo bare noget, de siger, det er ikke noget, de giver. Det er slet ikke muligt at få sådan en tilladelse. Men, og det der med at opleve, du ved, det var egentlig i min dumhed. Jeg kunne ikke engang finde kommunekontoret. Og alligevel, altså Gud kan bruge en æsel. Når vi ikke kan finde ud af noget som helst, så kan Gud alligevel bare lede os lige til det, vi har brug for. Og vi tog afsted. Der var så mange ting på den tur. Vi havde nogle venner. Vi skulle også derned med transport, og der var ikke noget fly, der var ikke nogen busser. Og så lige pludselig ringer vores ven, som er bankmand, og siger, jamen jeg har en bil, vi måtte køre, fordi vi har bankbiler, vi må køre mellem bankerne, så jeg stiller en bil til rådighed, I kan køre. Og da vi så skulle ind i Mandalay by, så står der sådan en kontrolpost selvfølgelig med sådan en tjekker med feber. Og man har feber, så kan man selvfølgelig ikke komme ind i byen. Og de står altså, og vi kan stå og kigge, de tjekker alle, der kommer ind. Og for at gøre tingene værre, så på det her tidspunkt, så sidder vi med Naomi, som har virkelig høj feber, over 40 i feber. Og hun kan, og lige da vi er på vej til at køre hen, der kaster, sidder Mary med hende, og hun kaster op. Og vi er selvfølgelig, tænker vi, åh nej, det her det. Men manden, der står der, han står bare sådan her, og vinker os videre. Han har lige, altså vi har lige stået og set, han har kontrolleret alle biler. Men da vi kommer, der står han bare og vinker os. Så Gud baner bare en vej igen og igen. Det er fantastisk. Og vi fik lov til at komme til Mandalay, og fik lov til bare at møde de her fantastiske mennesker, som bare blev vores familie, og det er jo igen, ja, Gud, der bare ud af det blå, skabte alle de her relationer for os. Og så var det selvfølgelig det her militærkup, der lige pludselig skete. Og egentlig var det jo ret voldsomt lige pludselig at stå i, men vi oplevede virkelig. Og jeg siger, jeg kan, ja, alle de her gange, den gang vi var på vej ned med Naomi ind i Mandalay, alle de andre situationer, der har jeg været virkelig, altså et nervevrag, for at sige det mildt. Jeg var meget, meget, kunne slet ikke styre mine følelser. Men da så krigen kom, så er det jo som om, der bare sænkede sig sådan fred. Og jeg er helt sikker på, at altså, lige pludselig så var alle verdens kirker lige pludselig, at bøn var bare også, især fra Danmark, bare rettet mod Myanmar. Og det var virkelig bare en oplevelse af at blive løftet. Alt uro, alt, det var bare sådan fred, sådan helt ro.
Og alle vores venner dernede, som ikke var kristne, de var jo bare fuldstændig desperat og handlede i panik. Og vi kunne bare åbne vores hjem, og det blev sådan et sted, hvor folk kom og var. Så jeg er også bare en opmuntring, når vi beder. Når vi beder for missionærer, når vi beder for folk, wow. Det kan gøre hele forskellen. Det gør hele forskellen. Det er ikke bare for sjov. Ja, det her det er faktisk på vores lejlighed, hvor de var ved at lave sådan en march igennem byen, militært. Vi fik også den her idé, sammen med nogle venner, at vi skulle da lige ud og lovsynge og bede rundt i byen. Og vi skulle også op til fængslet, hvor der sad alle de her politikere og aktivister sad fængslet, op og protestere lidt og bede. Og lige da vi fik idéen, der syntes det var en rigtig god idé. Og så der, jeg kunne godt mærke dagen før, er det her egentlig totalt dumt, som også med vores børn at tage afsted. Og den nat fik jeg bare lov til at vågne midt om natten. Altså jeg kunne ikke sove, og jeg var meget urolig. Og så fik jeg bare lov til at se udenfor rundt, så vores vindue var egentlig. Jeg havde åbnet øjnene, og da jeg så lukkede mine øjne, så fik jeg bare lov til at se her engle, der bare fløj rundt omkring vores hus. Og altså, jeg ved ikke, om nogen, der har opprøvet at se engle, men det er ikke sådan nogle små, søde, nuttede unicorns, der flyver rundt. Det er bare kæmper. Der er frygtindgydende. Altså virkelig. De er jo både virkelig, virkelig skræmmende, og alligevel bare have sådan en mærksom fred. Wow. Det er godt, de er på min side. Men det gav os bare den her, okay, vi kan gå afsted, vi kan tage ud. Det er foran fængslet, hvor Josef han står og protesterer. Stop crime. Ja. Men det der egentlig var fantastisk, var jo det her, det umiddelbart kom vi ind i tænke, det her det er, nu er det ligesom, nu er det slut. Først kom corona, nu kom borgerkrigen. Men lige pludselig, så åbnedes alle døre sig bare. På grund af borgerkrigen, så folk blev jo, altså langt den første største, altså det er jo 95% af befolkningen, er jo virkelig hader militæret, altså stærk modstand af militæret. Og på grund af det her militærkup, så var det lige pludselig, at folk blev fuldstændig ligeglade med corona. Vi har længe været meget begrænset, fordi vi kunne ikke bare tage ud og fortælle mennesker om Jesus, fordi der var ligesom den her, vi var ligesom træet over, folk var så bange for corona dernede. Så hvis vi ligesom trådte over folks komfortzone, så ville de jo blive forarvet og blive fornærmet og blive vrede. Så vi kunne ikke rigtigt, det var meget svært at komme ud og møde nye mennesker. Men lige pludselig, så var folk bare ligeglade. Corona eksisterede ikke mere for den dag, militæret kunne beskete. Folk gik ikke med masker mere, folk var ligeglade. Og lige pludselig, så blev vi bare inviteret. Og det gjorde selvfølgelig også, da militæret kunne beskete, var der ekstra stort. Der var allerede, landet var allerede ret meget i knæ. Sjovt nok, så er det jo altid, når vi i Vesten begynder at ændre tingene og synes, livet er svært, så bliver tingene 10 gange værre i de lande, hvor det allerede er svært. Og det er også sket for Myanmar, så mange fabrikker lukket, så mange mennesker var arbejdsløse. Så vi blev bare inviteret til steder hen, hvor folk aldrig nogensinde havde hørt evangeliet før. Her er vi ude i faktisk en spedalsk landsby, hvor vi fik lov til bare, Mary fik lov til at fortælle om Jesus. Og her er vi ude i en lille landsby, det er faktisk vores, vi havde sådan en lille taxachauffør, i sådan tuk-tuk, de små vogne, som vi jo blev lidt gode venner med. Vi havde, ligesom jeg, begyndt at, han ville meget gerne køre, så vi begyndte at køre en del med ham, og så ville vi også rigtig gerne invitere ham hjem en dag, og hans familie. Men han insisterede på, altså, vi var nødt til at komme og spise hos ham først, før han kunne komme og spise hos os. Så med lidt bæven, så tog vi ud og spiste sammen, og ja, Mary og børnene havde det godt, men jeg måtte lige ofre en lille dårlig mave på det. Men vi begyndte at få den her relation til ham, og da det så ligesom militærkuppet, så fik vi lov til, og han sagde, at den her landsby har aldrig nogensinde, der har aldrig været. De var meget, meget stærke buddhistiske, de ville ikke tillade missionærer at komme ud, men for første gang fik vi lov til at komme derud og fortælle om Jesus. Uh,
Fik lov til at gøre en masse. Se det her. Det her billede er bare det er sådan printet ind i mit hoved. En lille dreng, der får bare en lille juicebrik. Og er fuldstændig i chok og bare smiler over hele ansigtet. Det er jeg. Men jeg lander stadigvæk brug for lægedom. Jeg har skilt her. Go away, dictator. We Myanmar citizens will never forgive you. Altså gå væk, diktator. Vi Myanmar folk vil aldrig tilgive jer. Men vi ved også bare, selvom det er forfærdeligt, hvad der er sket, og selvom militærstyret har gjort så meget ondt, så ved vi, hvis det her land skal helbredes, så er tilgivelse det første skridt. For hvor der gror had, hvor der gror bitterhed, der kan der ikke gro noget godt. Alt, hvad der kommer op af had, det er fordærver. Det kan godt virke lige, når det kommer op, og kan det måske virke stærkt og sundt, men ret hurtigt vil det bare fordæve alt. Så der er nødt til at være lægedom. Der er nødt til at være tilgivelse. Det er Jesus, der har brug for at forvandle det her land. Uanset hvad fremtiden kommer til at bringe. Ja. Så det er også sådan lidt. Nu vi tager afsted her om en måneds tid, og vi ved faktisk ikke rigtigt, hvad vi kommer ud til. Vi har ikke sådan den helt store gyldne plan, men vi har bare sådan en oplevelse af, at vi er nødt til at komme afsted og finde ud af, om Gud har noget for os, om der er mere. Og planen er, at vi skal være afsted her først et halvt år, hvor vi ligesom bare vil tage ned lidt og spejde, og vi vil tage base i Thailand og tage ind i Myanmar nogle gange, og så vil vi bare se, hvordan tro og håb på, at Gud åbner nogle døre for os, hvad end det er. Så håber vi at komme tilbage om et halvt års tid og kan lave en lille turné i Danmark og komme afsted igen. Så det er sådan vores plan nu her. Men igen, der er det jo bare den her vidste, den her tryghed i at vide, at der er altid håb, der er altid en vej. Der er ikke noget, der er umuligt for Gud. Selv det her ødelagte stykke træ, Gud, han kan skabe nyt. Bare lige til allersidst. Vi er jo inde på et museum. Jeg ved, vi skulle lige have en date, mig og Mary, og så havde jeg hørt om det her museum i Middelfart, der hedder det Clay. Altså et læremuseum. Og hvis man bare kender mig en lille smule, så vil man vide, at museum er ikke et sted, jeg hører hjemme. En fodboldstadion måske, ja, men museum, nej. Det er ikke lige mit trivselsområde. Men ja, på en eller anden måde, så var vi endt der. Og jeg tænkte også lidt, okay Gud, der må være et eller andet, du kan vil sige mig, siden jeg er her på et museum. Men jeg oplevede også, og vi fik, der var meget strenge regler, man må slet ikke gå med noget som helst løst hængende, man må ikke gå med noget task og noget, fordi der var jo nogle af de her krukker, der var flere millioner værd. Og det slog mig bare, wow. Den her krukke, ler er bare ler. Det er jo bare jord. Det har ingen værdi. Jeg kan gå ud i min baghave og grave ler op. Hvordan kan det lige pludselig blive flere millioner kroner værd? Og hemmeligheden er jo ikke, det er jo ikke engang, hvor flot det er formet, for jeg skal være helt ærlig. Men det er jo, hvem har formet den her krukke, der giver krukken værdi. Hvem har skrevet sit navn i bunden af krukken? Hvem har skrevet sit navn på vores under vores fødder? Hvem har fået lov til at forme vores liv? Så selv aske, selv håbløst stykke træ, selv ler, der graves op i baghaven, når Gud får lov til at forme det, så får det værdi. Ja. Så lad os bare lige tage et øjeblik, hvor vi ligesom tager det her til hjertet, uanset om det er dig selv lige nu, der bare oplever at være i den her
det her sted, hvor det føles håbløst. Hvor du måske bare selv føler dig selv håbløs, føler dig selv ødelagt. Om det er de omstændigheder, eller om det er en familiesituation. Nogle venner, sygdom. Herre Gud, far, vi kommer bare til dig. Vi beder dig om, at du må åbne vores øjne. Vi får helt nye øjne på, hvordan vi ser os selv. Vi ser vores omstændigheder, hvordan vi ser de mennesker, vi møder. Far, du må give os de her øjne, hvor du ser, hvad det kan i mødet med dig. I mødet med dig, Jesus, der har al magt. I mødet med dig, Jesus, der aldrig vil svigte. Mødet med dig, der elsker ubetinget. Og må vi bare få lov til i den her situation at overgive os til dig. At i vores mørke bare lad dig skinne med dit lys. Far, du skaber nyt, hvor det er, hvor ting er ødelagt. Du baner en vej, hvor der ikke er nogen vej. Og far, vil bare erkende i dag, at det er kun dig, der kan. For at vi er et sted. Og hvis vi ikke er der endnu, må du bare tage os derhen, hvor det kun er dig. Far, vi proklamerer os bare derovre den her kirke, her i Skjern lige nu, Jesus. Og så over Tom og Lisbeth, at du bare, i det de står i, at du bare åbner deres øjne lige nu, at de bare må få en, blive fyldt med håb. Blive fyldt af forventninger midt i den her. Hvis det føles som en blindgyde, det føles lidt som en svær situation, Gud, du bare får lov til at gribe ind, får lov til at bane en vej, du får lov til at skabe nyt lige nu, Jesus. Tak for det, Jesus. Tænker bare, nu her, jeg vil gerne give mulighed for jer forbøn. Selvfølgelig er det åbent for hvad. Hvad som jeg tænker bare især, jeg har bare sådan en oplevelse af den her, at Gud ønsker at bryde med noget mørke i dag. Gud ønsker at bryde med noget der bare virker tungt. Så hvis det er bare os, hvis det også er dig, der oplever det, at du bare må komme frem. Kom, jeg ved ikke, hvad I gør om det bagved foran jer, at vi bare, ja, jeg tror bare, at Gud ønsker at komme og sætte fri i dag. Ja, lad os bare gøre det.